Goddag, så vi skal se på monotoniforhold i GeoGebra, og vi skal se på, hvordan man kan bestemme dem ved hjælp af differentialregning. Så jeg har indtastet en funktion f, og dens graf er tegnet herude. Så det er et eller andet langt grimt udtryk, men vi interesserer os bare i grafen. Og vi finder monotoniforholdene. Så allerede bare ved at kigge på den, så kan vi se, at den starter med at være voksende herude. Så vokser den lidt op til en eller anden x-værdi her omkring, hvad skal vi sige, minus 3, lidt mindre eller lidt større måske. Aftager indtil omkring x lig med 1 eller lidt over der måske, og vokser derefter igen. Så det vi kan, det er, at vi kan fx skrive ekstremum herop, og vælge den her, og nu hedder en funktion f, så skriver jeg f derind, og så får jeg tegnet mine ekstremumspunkter ind, a og b. Og det vil sige, så har jeg mine x-værdier, og så kunne jeg sådan set skrive monotoniforholdet ned for den her funktion. Nogle gange så skal man også kunne gøre det ved hjælp af differentialregning. Det er blandt andet for at være mere sikker på, at man også har fundet alle ekstremumspunkterne, man gør det. For hvis man kigger på den der graf, så ser det ud som om den fortsætter med at gå opad i den her retning, og fortsætter med at gå nedad herover. Så hvis man bare kigger på den, så tænker vi, okay, vi har nok vi har nok de ekstremumspunkter, der er. Men kunne det nu være herude, langt ude til højre, at den lige pludselig begyndte at vende, så vi havde et eller andet ekstremumspunkt langt uden for billedet her, til højre eller til venstre, et eller andet sted. Ja, det kan være svært at se, når vi bare kigger på sådan en graf her. Så derfor skal man også kunne regne på det og sikre sig, at man har fundet alle ekstremumspunkterne. Så det er en af pointerne, eller en af grundene til, at vi også gerne vil gøre det ved hjælp af differentialregning. Og det skal man kunne. Det kan vi gøre herovre i kastvinduet. Så i kastvinduet, for at finde de steder, hvor der er ekstremumspunkt, så skal vi altså finde de steder, hvor tangenten den er vandret. Det er ligesom det der kendetegner de her punkter. Og at tangenten den er vandret, det betyder, at den har en hældning på 0. Så vi skal altså finde der, hvor tangenthældningen er 0. Så nu er det jo sådan, at f mærke x, den angiver tangenthældningen. Og jeg vil altså finde der, hvor den er 0, så derfor opstiller den linje, der hedder f mærke x lige med 0. Så det er altså matematiksprog for at sige, find alle de steder x, hvor tangenthældningen er 0. Så det er den linje, jeg skal løse. Og jeg kan trykke der for den skrevet op, og hvis jeg trykker ind igen og trykker min løs ligning her, så får jeg fundet løsningerne til ligningen. Og det viser sig altså i det her tilfælde, der var kun de to steder, som vi også har fundet herovre på grafblokken, eller tegneblokken. Det var x minus 2,36 eller 237, og x var lige 1,45. Så nu når vi bestemmer monotoniforholdet, så kigger jeg også på grafen herovre, for at se hvor var den voksne og hvor var den aftagende. Men det kan man faktisk også undersøge og afgøre ved hjælp af differentialregning. Så det jeg bare skal gøre, det er, at jeg skal fx finde ud af, hvad er tangenthældningen i et eller andet sted her til højre for b'et. B'et havde en x-værdi på 1,45. Så et eller andet sted her til højre, hvis jeg nu finder tangenthældningen herover, så kan jeg jo få afgjort, at den voksne eller den aftagende. Så det er nemt at se, når vi har grafen til rådighed. Men hvis man nu ikke havde den, så kunne man regne det ud på den her måde. F mærke af en eller anden x-værdi, der er større end 1,45, det kunne være 2. Jeg regner ud, og jeg får en tangenthældning, der er 66. Det er altså en tangenthældning, der er større end 0. Det betyder, at grafen er voksende, eller funktionen er voksende herude. Tilsvarende kunne jeg undersøge en x-værdi, der lå mellem de to ekstremumspunkter, jeg har fundet, altså mellem minus 2,37 og 1,45. Det kunne fx være minus 1. Så jeg tager f minus mærke af minus 1. Der står et lille mærke, det kan måske være svært at se, men jeg regner altså tangenthældningen ud i minus 1. Den giver noget negativt, altså minus 48. Det betyder, at funktionen er aftagende her mellem a og b. Altså herimellem, og til sidst kan jeg så regne ud, hvad er tangenthældningen herover et sted til venstre for punktet a. Så det kunne fx være i minus 3, så jeg skriver f mærke af minus 3. Og jeg får en tangenthældning på 156, altså en positiv tangenthældning, så tangenthældningen, eller funktionen er voksende herude. Så har jeg sådan set det her samlet set, det klargør eller viser, hvad monotoniforholdene er for den her funktion, helt uden at vi sådan set har haft brug for tegneblokken. Så det kunne jeg bruge i en skriftlig besvarelse, og det er nogle gange, så skal man gøre det på den her måde. Beregne eller bestemme monotoniforholdet alene ud for funktionen og f mærke af x. Så hvis jeg skulle bruge det her, så skulle jeg altså tage et skærmbillede af det her. Jeg har regnet ud, og så skulle jeg forklare, hvad det egentlig jeg har gjort her. Jeg har gjort det, jeg har fundet et sted, hvor tangenthældningen var 0. Det giver ekstremumspunkterne, som man ligger ved x lige med minus 2,37.
er x lig med 1,45, og så har jeg gjort det, jeg har undersøgt tangenthandlingen imellem de to x-værdier her, op til venstre, eller før den mindste af dem, og efter den største af dem. Så de 3 steder har jeg undersøgt tangenthandlingen, og så har jeg fundet de her værdier, og de viser altså, om tangenthandlingen er positiv eller negativ, og det vil sige, det viser, om funktionen er voksende eller aftagende.